Hej, vi står her i Jylland, hvor vi skal få nogle oplysninger for denne ko. Nå, hvad siger du, ko? Har du noget at vide om denne spændende begivenhed? Hvad? Har du ikke? Åh. Nå, hvad har du at sige, ko? Mø. Mø. Okay, kan du lige sige det igen? Vil du ikke tale? Okay. Nå, du vil gerne skøjte. Okay. Okay, han vil knoglen. Hey, se, der er der en til. Hey, dig der. Hej. Hvad har du at sige til denne spændende begivenhed? Nå, vil du heller ikke? Sursen. Hvad har du at sige til denne begivenhed? Mø! Okay. Hvad har du at sige til den her begivenhed? Undskyld, herre. Vent, må jeg lige... Vent. Hvad har du at sige til denne begivenhed? Okay. Hvad har du at sige til denne begivenhed? Alle bare knoppen. Lad os lige fortælle, hvad der rent faktisk skete. Ja. Nu lader jeg, som om jeg er ham, der var det. Hej, må jeg gerne købe en sodavand? Ja, det bliver 2 dask. Så løbte manden. Dam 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 dam. Tak fordi du spillede med. Det var alt for i aften i TV-nyhederne. Hej hej.